Hvor det må de håbe, at de får lavet. This is Tarek. Entry team. High ground has eyes on armed suspects on the second floor. Second floor. Guest rooms. Okay. Hvis de har indsigt på dem, kunne de så ikke lige have en fin skyt derop, der lige kunne... Ja. Alright. Vi kan... Der er frit. Der er en gang lige fremme, og en lang gang højre, og en lukket dør venstre. Men det ser umiddelbart frit ud. Så bare, jeg bare åbner mig, jeg har noget intel der, når vi kommer ind i det rum, så er det nemmest at klippe venstre først. Alright. Så får vi en sikring op fremad, og en sikring ned til højre. Jeg åbner. Okay. Er der en, der lige har en, en jomfrutrøster, og lige losser den der op? Jeg kan shotgun. Det kan du også. Så skal jeg bare lige have lidt plads her. Nå. Jeg kan også bare slå den op. Hands up now! Hands in the air! Hands in the air! Så vi... Okay, har du den? Den kan mand. Det er godt, jeg ikke gik først ind, så har jeg. Okay, hvad hedder det? Rense Jens? Ja, vi wager de her døre her, så renser vi fra venstre. Renser vi bare rundt venstre. Der står en arm suspect herinde bagved. Det er en elevator. Jeg witcher den her dør her. Jeg skal også witche hernede. Så hvad hvis du dækker det, er det fint? Hvad for en skal witches? Hernede, lige fra. Er på vej. Han er flyttet sig nu, så han er ikke inde. Nu kommer han igen, han står lige foran døren. Skal vi springe med atomer? Ja, det kan vi godt. Okay. Witchet. Fedt. Han går rundt, så jeg lader mig lige tjekke, når han kommer tilbage, inden du springer i luften, okay? Okay. Han står her stadig, så jeg flytter mig. Okay, klar? Ja, jeg er klar. Jeg tager på etter. Put your hands in the air! Hands up! Jeg har en, der løber. Hands up! Now! Lad ham løbe! Lad ham løbe! Nice! This is the boy! Hands up! Hands up! Copy that entry team. You did your best. Proceed with the shit. Hans våben. Hvad siger du? Jeg dækker... Har jeg... Jeg dækker den her, der er her. Så lige bagom. Vi kan bare klire det over, så dækker jeg her. Det er bankdøren, den skal lige skyde til højre. Den her, det er et clear rum. Der er en dør til højre, vi bare kan rense videre af. Er den låst? Det ved jeg ikke. Jeg åbner. Åben. Jeg er mirror. Yes. Jeg tror, vi går parallelt med jer nu. Bare lige så. Der kommer en mand ud af døren nu. Nej, det gør der ikke. Jamen, der er jo godt for en mistik, det kommer. Jeg har en mand med en skudsikker vest. Umiddelbart ikke noget, hvad hedder det, våben. Vær opmærksom på, at de andre står i den nabo-tilsidende væg. Så lad være med at skyde i den retning. Hvad hvis vi piker og smider en flash ind? Jeg tænker lige, det er en god idé. Jeg har gummikranat, hvis jeg kan kaste den i stedet for. Ja, men jeg piker lige rundt. Flash out. Ej, de kommer ikke gang. Hvor er så god med de granater der? Det er helt sindssygt. Læg den der, hvad hvis? Ja, jeg har selv flashet bare lige, så jeg ved det. Jamen, det er jeg også. Fuck. Hands where I can see them. Stakkes bedstefar der, der bare står på lokum, og så kommer jeg bare styrt den. Men hvorfor har han lige en... Sikkerhedsvest på? En vest på. Han gemmer sig vel for terroristerne. Ja, jamen, så har han bare lige haft en vest med sig i rejsetasken eller hvad her på hotellet her eller? Det er USA, det er hverdagen. Fair nok. Vi kommer tilbage til jer. I kan bare videreføre Tornskov. Ja, så piger den. Jeg kan ikke... Ja, vi holder også lige et rum bag dig. Jeg har stillet mig op i ingen trap. Er der en trap? Ingen trap. Ah, okay. Jeg åbner helt op. Yes. Åbn rum lige fremme. Slutter du op, Emil, så holder Vabish og jeg også i reserve her. Så vi... To, der er to. Jeg flasher, så kan jeg... Nej, vælge lidt. Det kan også bare være en hånd, der var lige bagved. Jeg flasher. Er I klar? Så gå med. Ja. Flasher, yes. Så kører vi bare. I can hear him. Put your hands in the air. Der er venstre. Der er venstre. Der er højre. Get down and put your hands up. Indtægt på døren. Yes, jeg er med dig, Emil. Ved dør højre. Hands up. Pas på døren bag dig, Emil, også. Hvis der er en dør herinde, ja. Holder I derovre, så clear ja. Varps. Ja, Varpis og Wolf og jeg, vi clear herovre. Det synes jeg bare ikke er. Der er ikke nogen trap der, vel, Wolf? Ikke, hvad jeg lige kunne se. Emil, kasser du her sammen med mig her? Ja, så skynder jeg
sikrer bare det ham her nu. Nej, så løber! Skyder, jeg holder ham bare. Nice. Jeg fortsætter. Skal du skære kælde? Talk to entry team. Copy that entry team. Notifying morgue. This is the boys! Hands up! Nu er der har lukket det her. Okay, Emil, jeg mirrorer lige den dør bag dig. Yes. Er hans våben blevet taget sur? Ja. Jeg kan meget godt lide, at I bare begynder at møre på mit skjold, i stedet for at skyde på jer. Det er perfekt, det er sådan, det skjold. Det er sådan, det skjold, det tjener sine penge, jo. Så, jeg glæder mig til, at der er de laver det er et arbejdsrum herinde, Emil. Så der er ikke nogen? Nej, ikke umiddelbart. Jeg åbner. Yes. Jeg går ind højre. Police, put your hands up! Nå, det er pas på! Ja, men altså... Bare pas på, man kan skyde igennem alt herinde. Giv mig en grund til at tage mit skjold op, videre. Lad være med at gå frem der, du burde ikke gå. Lad være med at eksponere mere, vi skal lige have styr på det første her. Hej, styr. Skal vi clear her? Ja, kan I ikke op fra venstre? Og så kommer trappe lige ud. Ja, bare fast der. Der så Tornskov og brand new. Tornskov er søgs. To umiddelbart civile, hvad jeg lige kan se. Jamen, så får I lige en tredje mand med Barbis. Kan du ikke ind og tredje mand sammen med dem? Så er der en åbning væg, sådan... ja, 3-4 skridt frem og så til højre. Jeg pikker lige for traps, og der burde ikke være traps. Yes. Yes. Okay, og Jens, formentlig så ryger, så du, renser de op. Flashe, var det, hvis ja, der er lige forud der, hvor jeg peger nu med mit, der er en trappe op til højre. Jens, du med fordel, kom helt op til mig, fordi hvis de får ildkamp derinde, så skyder de ind mod os. Åh, oh, dårlig flash. Yeah. Oh. Er du på sådan her? Ja, det er bare så, hvis når de kommer derind, kan du se, så renser de potentielt ind mod os. Så det er bare, vi ikke risikerer, at der er blevet noget, der skyder mod os. Vi har et rum mere her hos os. Kan I ikke bare videreføre? Jeg tror, I kommer ind forbi os nemlig alligevel. Civilian secured, ready for pickup. Hvis vi bare videreføre, så tror jeg bare, I kommer ind foran os. Og så rendezvouser vi bare betrappen. Okay, skal jeg lige peek under den der? Ja, jeg gør det. Talk to entry team. Copy entry team. Notifying trailers. Så, der er ikke umiddelbart noget herinde. Der er en dør lige ret forud, og så er der en, så til venstre skal vi i hvert fald sikre. Jeg kan se, tror jeg, en lygte lige frem. Det kan godt være, det er... er det mig, der lyser her? Ja, det er dig, der lyser, hvis du kører herned. Fint nok, ja, det var det. Jeg kan peeke for trap. Ingen trap, jeg åbner. Yes, vi har indsigt på jeres lygter. Vi rendezvouser med jer nu. Der er venstre. Pas på til din højre, pas på til din højre. Ja, der er egne styrker. Yes. Ja. Ja, vi har en dør venstre her, mor. Har I trappen? Har I indsigt på trappen? Ja, der er clear det første stykke af trappen. Der er to døre herinde også. Jens, hvis du går først op ad trappen, så er jeg lige bag dig. Vi viderefører op nu. Nå, har vi ikke renset hele etagen? Nej, der er stadig... Jens, der er stadig mere, så... Her, det leder bare ind i en, en gang, der går sådan højere om. Hvad var der bag den der? Vil du... Jens, holder du trappen der med skjoldet? Ja. Jamen, der er, det er en gang, der sådan går ind til højre. Jeg kan ikke umiddelbart se noget. Det er også nogle gange lidt svært at se, om der rent faktisk er en trap ind, og det kan heller ikke lige se. Jeg prøver at peeke her. Peeke. Ingen trap. Ah, okay. Her der er der en del rum. Lad os witch herovre, hvis vi kan. På de her to. Ja. Skal jeg witch her? Så viderefører vi den gang der. Okay, vi viderefører gang. Men der var motellet i sword 4, det der. Der ligger en, der har et anfald, og så er der et hul i en dør. Eller en væg. Kan I witche de to derovre? Jeg har ikke noget til at gøre det med. Og hvad hvis, har du ikke nogen witches med? Jo, men skal du trykke på GF'en. Kan I witch den anden også? Så kører vi nemlig videre. Det der her ligner altså bare storage room, men der er så også en exit'er. Ja, den der skal der også på. Ja, så kan vi videreføre her. Jeg ved ikke, om vi har skjoldet med for os der. De kan han har lige tre. Ui, lang gang her, ja. Skal vi bare lade... Okay, vi holder til trappen. Ja, det er bare irriterende, hvis I kommer løbende ned ad trappen, er det ikke det? Stenet er det bare en anden, der skal overtage, jo. Ja. Ellers så Jens, så bare kom med, så du har vores ryg i det mindste, så. Jeg har lyst til de der døre. Jeg holder ned ad gangen her nu. Hvor løb de hen? Ind der, Mulf. Og det der. Emil, havde jeg låst de der døre? For jeg kan ikke se dem på min skærm. Du har låst den ene i hvert fald, jeg ved ikke med den anden.
sidste man har bare bagfra. Okay. Det er et stort rum, men jeg kan ikke se noget. Der er alt for mange møbler i vejen. Skal pikke? Ja, du må gerne lige pikke. Prøv lige at sende mig. Jeg kan ikke se nogen trap. Alright. Jeg er lige bag dig. Du er første mand. Okay. Emil, du er tredje mand. Vel. Er I klar? Ja. Ja. Rum, lukkerum højre. Yes. De er skabe der, man. Videreføre rundt højre. Du er videreføre rundt højre. Barbis? Ja, jeg holder lige her. Yes. Kan du ikke tage den dør, der er her, til højre her? Jeg kigger den lige. Spørgsmål, om vi skal lukke døren bag os og sige witch. Det er et badeværelse, det her. Barbis. Skal vi lukke døren bag os og witch den, så vi kan lukke den? Ja, det er den her, det er badeværelse, men det er tomt, så der er ingen grund til at gå herind. Der er bare en booby trap på den her, men der er ingen grund til at... Put your hands where I can see him. Hvordan har de ladt en booby trap og så kommet ud af den dør? Det ved jeg ikke, men jeg kan jo lige peek door døren, og så kan jeg lige disarme den der. Den er selvfølgelig også... Der er også et lille suspekt rum herovre. Ja. Jeg disarmer lige det her lort her. Det er der ikke nogen gæster, der fortjener det her på et sådan fint hotel som det her. Hvad laver I det her? Lol, grafikfejl. Der er altså også mange rum herinde. Pas på, Wabis, lige til venstre. Der er altså også nogle rum. Roger that. On my way to disable the trap. Lægger penge? Hvad lægger penge? Det er lige noget for mig. Jeg blev sagt tidligere. Er der ikke noget, vi kan stjæle? Okay. Så bliver den her. Ja, okay, med til gear det også. Jeg klirer lige herinde. Yes. De virker altså til at være meget heavy inspireret for at fire det her spil, mand. Der klirer. Kom tilbage igen, eller hvad? Ja. Jens, vi kommer sandsynligt ud på gangen her meget snart. Ja. Jeg holder øje med de tre døre, eller net de to døre på venstre side. Oh, altså lige nu, der følger jeg dit cam, Jan, så jeg har en idé om, hvad jeg laver. Jeg skærer cam. Ja. Det lyder som, at det er lidt lækkersult, når du bliver ved med at sige det der. Skærer cam. Det hedder det. Hvad er noget cam? Nå, du har fået skærer det nye CQP, hvor man lærer, at man ikke skal flotte rummene længere, men man lige tager dem ud fra. Ja. Det er jo egentlig meget lækkert. Det giver også god mening på mange parametre jo, så... Jeg synes kun, det er fint. Vi var så heldige, at kampskolen kom og underviste os hjemme hos folk på det nyeste der. Men de, det bliver de også nødt til. Det er jo kampskolen, der issuer alle de der ting der. Ja. Den er... der er ledet, der er bare en gang venstre. Peak for skal traps, eller hvad? Jamen, den er låst. Talk to high ground. Copy, move der. On. Jeg lirker den. Hvis nu du åbner døren helt op, efter du har peaked, så kan jeg flash over, så kan I fortsætte det. Jeg åbner. Der står en lige bag der, eller hvad? Du fik det lov til. Det var i hvert fald ikke mig, der lukkede den. Jeg så ikke nogen, så er den lige kommet, hvis det er. Prøv at peak den igen. Jeg wanderer lige igen her. Øjeblik. Hvad fanden? Jo, nu står der en, og han står med en FN-90'er. Sådan der. Nu står han der ikke mere. Var det ikke bror Uaktum Forster der? Nej, han står på kæde døren. Jamen, han fik ikke nogen advarsel. Hvad nu, hvis han faktisk havde tænkt sig, jeg overgiver mig lige snart, jeg ser dem. Og så bliver han bare skudt på sted. Det vi tager en risiko her. Suspect killed. Ja. Talk to Element. Great work, entry team. Keep it up. Yeah, great work. What's the problem? Ja. Tak. Alright, that's clear. Dodge. Prøv lige at se det malerarbejde, der kom på den flotte gulvæg der. Du ramte ham sgu også i hovedet. Det kan jeg være kunstneren. Ja. Hvad står der på det der skilt der om branddøren? Jeg kan høre bevægelse på min er venstre det dig, side. Jeg tror vi kommer ud til dig nu. Jeg hører i hvert fald bevægelse på min venstre side. Ind ad dørene lys lige op. Med noget, ja, med en flash. Jeg tror vi kommer ud til... Jens nu. Ja, det tror jeg. Der er både en vej til højre og venstre. Jeg piker. Ja, den er kraftet med også låsen. Jeg kan se, der kom... Ja, der er lommelygter, der peger på døren. Nu kommer ud på den side af døren, det. Så der er jeg. Okay. Og jeg åbner bare. Yes. Halløj. Kommer lige ud til mig. Nogen, der tager døren lige fremme. Der er to døre bag jer. Bare så I ved det. Jamen, vi har været i de rum, tror jeg. Nej, eller har vi det? Ja, det er lobbyen. Vi har været herinde. Yes, get on det. Nej, den her kan man ikke engang åbne. Jeg skal ikke rundt her. Yes, hvad med den her dør? Der er clear her. Så er der bare rummet her. Åh, shit! Vådskud. Okay. Åh, vi har en trap på den her. Jeg piker den bare så.
Jeg prøver at holde det her. Og den er lås. Jeg prøver lige igen her. Det skal i hvert fald ikke pakke op i stand trap. Ej, jeg skal nok prøve at lade være. Jeg tror, at vi skal gøre det frem, så jeg er nogenlunde til sikkerhed her. Kom så. Hvorfor kan jeg ikke få det tool frem? Du skal stå op. Det er ret dumt blad. Og så skal du lidt til dig på. Ja. Du skal kigge på den der. Der var den. Der var den. Ja. Copy that. I'll get rid of it. Den er til samlet. Hvad er vi her? Nå, vi har skjoldet. Bare slow entrance med skjoldet eller hvad? Jeg åbner. Boom. Skal jeg gøre en samme skjold? Put your hands in the air! Hands up now! Jeg har døren herover. Skal vi bare gå ind med skjoldet? Ja, bare gå ind. Jeg har døren derom. Venstre, renset. Så er det døren. Jeg anholder lige ham her. Jeg warner lige den her. Dumme lommelygte. Du plænder ind i. What the fuck? Go after them. Der er en civil herinde. I know you've been through a hell of an ordeal, but it's all over now. Det er bedre at være civil herinde. Der burde ikke være andet. Jeg åbner bare. Roger that. Den er låst. Skal I sparke den op? Vi er sikre på, vi... Jeg slår den her. Get down and show me your hands. Hands in the air. Hands in the air. Jeg går ind og anholder. Clear. Vi kan bare videreføre. Ja, vi viderefører tilbage igen. This one's secure. What the fuck? Go after them, not me. Det var en brandtrap den her, ikke? Er vi ikke enige? Den leder ud i en halv år. Okay. Det er der, vi startede. Jeg er ikke sikker på, at vi har været derude. Jo, det er vi startede, eller hvad? Ja. Der, vi startede. Jamen, der er en af mine wedges også. Okay, det... fint nok. Men så skal vi op til den der etage der. Ja, den trappe der. Ja. Det er hvilken vej? Oh, oh, oh shit! Bring out! Oh, you motherfucker! Altså, hvad? Prøver I at lave friendly fire, eller hvad sker der her? Og blinder meget Chang, altså. Jeg tror bare, det er... Let's keep the guys on their toes, ikke? Altså... Der er ikke nogen, der skal sove her. Bag, det er fandme ikke nogen her, der skal stoppe på mig. Det var herovre. Bagved. Herovre har vi heller ikke været, men jeg ved ikke, om vi er ved derovre. Jo, vi har været der. Nej, vi har ikke været ude i det der lokale her, fordi det er sådan et lokale, hvor der ligger en, der er ved at dø, og... Så tjek det hele dernede. Og tag den, så Jens, jeg fastholder her med dig, så. Mens I lige kigger på den der. Her der sidder en. Ham er ham. Chang, du står derovre. Det er så ikke bedre, jeg gør sådan her. I tilfælde nogen prøver at skyde efter dig. Der ligger der i hvert fald en der ved at dø derinde. Okay, vil du have en wedge? Hvem er det, switch? Jeg tror, det var Vabis, der placerede den. Hvis du er fjernet med, så kan du have en. Jeg har nogle... Jeg har to andre wedges rundt omkring på kortet. Jeg ved ikke, når jeg fjerner den. Der skal jeg ingen ting. Du skal bare kigge på den, så tryk F, så kommer der et tool frem. Jamen, jeg kan ikke se den. Det er det problemet. Jeg kan ikke se dem, jeg skal sætte. That's where I can see them! Åh, sorry. Lige snart jeg sætter dem, bliver de usynlige. Ja, det sker også for mig nogle dørene. Jeg tror, det er en af de få bokser stadig, ja. Der er i hvert fald ikke nogen boom trap, for så var den gået af. Ja, det var lidt for sent alligevel. Got a civilian down here. Need medics now. Talk reporting. Copy entry team. Notifying trailers. Jeg går over rundt højre og venstre nu. Er du klar? Yes. Ja, og en dør. Kan I want døren? Kan jeg det, når jeg står sådan her? Ja, det kan jeg godt. Hvor? Det var han, vi kiggede. Ja, det her, det her spil her, det er simpelthen så dejligt forfriskende i alt det her Battlefield og Call of Duty helvede, der hele tiden kører. Jeg tænker ikke, det er simpelthen en dejlig forfriskning. Er der flere sådan? Har jeg kan kun se den dame der, hun står ret forude. Er der booby trap på den? Jeg peaker lige. Skal jeg slå den anden? Nej, har du set, om der er booby trap? Ja, så finder vi ud af, om der er booby trap på. Jeg kan lige peake den, så kan du få lov til at rampe den bagefter. Nej, bare rampe den. Hands in the air! Jeg kan lov til at bruge den nu. Fuck off. Get down and put your hands up! Hands up, above your head! Ja, jeg holder den. Hands up! Don't move. Stay put. Get your hands off me! Skal vi lige gå op på rapportet? Oh my god, get your hands off me, you creep! Nå, hvordan er det, min shotgun sidder, mand? Så kommer vi ind i det rum, vi har været i tidligere. Nå, så lad os bare gå tilbage til trappen. Vi vil bare gå tilbage til trappen. Okay, der er klæd nedunder på det der. Vi kommer tilbage til jer. Hvad med det her rum herover? Har vi renset det? Vi mangler sgu da ikke det her. Ja, vi skal være bedre til at smide de der snake lys. Ja. Så vi kan se, hvor vi har været, tror jeg. Det skal vi...
kan jeg da ikke se. Det falder gennem gulvet. Der er ikke nogen derinde umiddelbart, men der er en nødexit over på venstre side. Er der en trap? Godt... Booby trap? Hvordan er det? Jeg har altså tidligere misset, at der var en booby trap på en dør, selvom jeg tjekker dørkampene, men... Nå, men så pigger vi den, og så rammer vi den. Du kan bare ikke se den. Men jeg er på trøft. Ja, så altså, ramt det lort, man. Oh. Ja, lækkert. Der er ikke lige her. Okay, det er en det er den her. Yes. Tilbage til. Alright. Vi er oppe på rapportet, det første rapport. Og Jens, så snart de er nede for bunden af rapportet, så kan du bare begynde at bevæge dig op, så bevæger jeg mig bag dig. Ja, vi er med. Du kan bare rykke, Jens. Så er jeg bag dig. Yes. Det er stadigvæk. Ja. Åh, oh, hvad skete der der, Jens? Ja, okay. Jeg kigger op ad trappen i stedet for. Næh. Yes. Der er lukket, så jeg vender om. Alright, jeg wander den. Sidst man holder bagfra. Burde væk der bagfra. Jamen, der er ingen grund til, at du wander, fordi vi kan ikke komme videre her. Godt. Vi går til en gang, og den går kun ned højre. Næh, rettelse, den går også venstre. Elevator lige fremme. Er der nogen booby trap? Ikke umiddelbart, men jeg peeker lige. Så synes jeg, at vi skal... Så skal vi have jomfortrøsteren frem. Jamen, så kom med den jomfortrøster der. Så flasher jeg ind. Jeg flasher. Flasher. Ej, den er kommet ind i rummet. Jeg går ind højre. Og... Jeg er en gang nu til venstre. Jeg holder højre her, så kan I glide rundt. Udmærket. Emil, starter du bare med at klære rundt, så starter vi med at klære hele den derinde der. Ja, ja, med Wolf. Yes. Er du bag mig? Stræk med her, Vapis. Jeg holder bare bagfra, så kan du bare komme i de andre, hvis det er. Jeg skal ikke komme forbi mig. Der er et par døre. Ja, der er en dør, men det går videre, så... Hvad gør vi? Lad os lige tjekke rundt om. Chang, du holder den dør. Gå videre, Wolf. Jeg er med, jeg har ryggen. Jeg har døren her. Jeg wander døren. Hvis der er en, der sikrer mig her. Større rum her. Ja, okay. Stor suite. Meget, meget stor... Ja, lad os holde her, Wolf. Lad os holde her på hjørnet, hvis du er her. Der er booby traps. Der er ikke nogen booby traps i den her. En kæmpe suite. Så lad os åbne døren. Yes. Er du klar? Jeg går forbi jer. Der var ikke nogen, siger jeg. Hands up! Drop your weapon! Go fuck you! Drop the gun! Yes! Shit! Jeg flasher. Åh, han død. Jeg flasher lige ved. Flash, så jeg går ind. Hvad laver I? Ah, fuck! Det var for tæt på flasken alligevel. Jeg skød dem igen. Ja. Talk to entry team. Roger. Trailer's inbound. Evidence secured. Nice. Jeg kan godt lide. Police! Hands where I can see them! Vi skal cover en eller anden... Okay, vi har en VMP her, eller hvad? Det ved jeg ikke. Skal vi recover en eller anden? Vi recover Bella Brady. Der er også Brady. Der her. Ja. Bare hold lidt. Vent lige med... Just get her back alive. Der er en dame herinde. Er lige bag dig, Tornskov. Ja, jeg tænker, eller vi skal videre højre der, okay, hvor den, der bliver wanted. Jeg minder, det er et skab. Og... Babis, hvis du går videre frem højre, og Tornskov, du sikrer vores ryg fra vores venstre, når vi går ind. Jeg har i hvert fald noget mærkeligt. Okay. Vi viderefører her, bare lige så... Ja. Pas på, der er en booby trap, når I kommer ind til det. Rundt til os. Pas på booby... Hvor er der en booby trap, siger du? Måske der, hvor Asterix sidder rundt. Okay. Ah, det er modtaget. Ja, så den der dør derovre, den var i hvert fald underlig. Jeg har noget underligt. Der er ikke nogen booby trap her. Jeg åbner den. Der var en underlig grafik, da jeg kiggede ind. Jeg holder bagfra. Nej, der kiggede ind over. Okay. Jeg tager soveværelset. Er der nogen, der er med mig der? Copy. Move on. Jeg skal arcane. Der er frit derovre, jeg har været der. Du har været i soveværelset? Ja. Fedt. Jamen, så kommer jeg tilbage igen. Jeg holder bagfra herovre. Ud på gangen. Så kan I videre før. Og Jens, du er allerede i gang, kan jeg se. Ja, det lyder meget godt, da du er inde i det der rum, så var det... Nej, åben dør, det jeg fortsætter. Så fik han den bare. Wrong ass, a bitch. Så er der bare 3 millioner tømmer, der skal spille igennem væggen. Drop your weapon. Og Jens, fasthold der, ellers så får vi vist lidt for... Jeg tænker på den her ringgangsvogn, den har god cover. Det åbner sig op i en stor suite igen, det her. Udenbart. Ikke nogen booby trap.
Altså, så jeg kigger lige... Jeg synes, jomfrutrusteren skal frem, så, og så skal ja, jeg, ja. Og så flasher jeg. Du flasher? Ja, jeg ikke, det gør jeg ikke. Jeg går bare ind. Jeg flasher. Nej! Jeg vil gå ind i en lille rum her. Flash up! Sådan der. Down on your knees. Hands up, now! Fire lukker der. Jeg holder højre. Yes. Vi tager fra venstre mod højre, så. Now. Vi tager venstre fra højre. Spisestue, som fører rundt om i rummet. Den fører sikkert sammen med nogle af de andre rum herinde. Vabis, jomfrutrusser. Gider du? Jeg tænker lige døren herovre, så... Fordi... Ja, der står en dyb lige foran den her dør. En er nede, Emil er nede. Hvad fanden? Skete der derinde? Nå, der kom en fra højre. Ja, det er derfor, jeg lige vil have tjekket de andre døre jo, hvis de lidt ind til hinanden, så var der jo... Det er min, fordi jeg holdt jo højre, men så var der ham lige foran nummer 2 der fra venstre, og så skød jeg igennem døren i det, jeg gør det. Så kommer han ind fra højre. Nå, for helvede. De er rimelig aggressive, når de rusher på den måde der. Like, jeg skød, og så håbede jeg på, at det ikke var... Ja. Jens, du havde gang i der. For held, det er min fejl, det der. Fuck. Hvad laver du, Vabis? Jeg skulle trykke... Eller... Det er mig. Jeg skulle trykke B, så rammer jeg G-kaster en stinkgranat lige i snotten på Vabis, og dør. Nej, fantastisk afslutning, Wolf. Ja. Ja, helt fantastisk. Hvordan, jeg skal bare vide, hvordan døde han. Jamen, din mand døde ved at kaste en stengranat i hovedet på ham. Lige. Jeg tror altså, det var... Ja, jeg synes, det er din shotgun-skud, men det kan være... Nej, det var en